Hej, mit navn er Arly Andersen. Jeg er 54 år og bor i Nordsjælland i Danmark. Jeg har været medlem af fxtrading.dk siden februar 2010, da Claus Stockholm startede det første hold af ihuge kursister. Da jeg startede, havde jeg absolut ingen forudsætninger for valutahandel. Min baggrund er salg og HR, og jeg har ingen bankuddannelse eller anden økonomisk uddannelse. Men Claus overbeviste mig om, at det bestemt ikke var noget problem, så jeg startede. Hver uge gennem det sidste år har disse træningssessioner på internettet været ugens højdepunkt. Det har været virkelig lærerigt og ikke mindst utroligt sjovt. De resultater, jeg har nået de sidste år, jamen det er at gå fra at være helt novice til at trade valutahandel næsten dagligt. Jeg startede på en demokonto, og i dag har jeg en lille live-konto, som jeg handler på med rigtige penge. Og som de fleste andre startede jeg med mange tabte handler, men i dag er det sådan, at langt de fleste af de handler, jeg laver, er rene vinderhandler. Som coach og mentor og lærer er Claus Stockholm helt uovertruffen, og han har min varmeste anbefaling.